I dag skal vi se på et Lumix kamera. Det er sådan, at det her, det er et 24x. Skal vi se den her. Blitzen er sådan cirka så stor. Kameraet er, ja, koster sådan cirka 3.000. Ej, det koster bare lige sindssygt flot. Nå, så kan vi se her. Nå. Jeg følger også sammen med dig på fedt. Og så også sådan en her med. Den sætter man. Så kan man placere den. Her trykker man de her to ind samtidig. For at sætte den først. Så er der andet, der kan riste den. Nå, men det var alt for i dag. Nej, det var et modelnummer. Det er FZ 100, som står lige der. Nå, det var det for i dag. Vi ses.